Skyrum News har i denne uge været med ud at se, hvordan OSU foregik ude på Skyrum Idræts Efterskole. Vi stiller om til Center i Marken. Her på Skyrum er der i den forgangne uge blevet arbejdet hårdt med den obligatoriske selvvalgte opgave, som eleverne har skrevet. Og vi vil tage med et smut ind for, så I kan se, hvad de har arbejdet med. Vi har simpelthen fået et kig ind her bag gerningsstedet hos Malte, og han vil fortælle os lidt om, hvad han har lavet her. Hvordan har din uge været? Den har været stille og rolig. Lidt presset med noget terminsprøver samtidig med, at vi skal lave OSU. Men ellers så det har været udmærket. Ja, hvad er det sjoveste været? Det har nok været, at vi har haft meget frit, at Jakob og jeg lige har vildt og arbejdet sammen med det. Ja, er der sket nogle drastiske eller nervepirrende ting her i løbet af ugen? Nej, egentlig ikke. Andet end der er sket et lille uheld herovre foran vores hoved ellers. Og kan du forklare lidt mere om, hvordan det uheld det foregik? Vi kom til at slå Shield ihjel, men han overlevede. Okay, og vi stiller tilbage til studiet. Tragiske nyheder. Vi slår om til Center i Marken, som har fanget pengeforfalskeren Jens. Vi var så heldige at fange Jens Hovmøller, som har valgt at være pengeforfalsker. Og Jens, vil du fortælle os lidt om, hvad det er for et erhverv? Altså, det er et meget unikt erhverv. Der er ikke så mange, der kender til det. Og ja. Og hvor fik du ideen til at blive pengeforfalsker? Altså, jeg tror, jeg fik det fra min far. Han var også pengeforfalsker. Ja, og kan du fortælle os lidt mere om, hvad det indebærer at være pengeforfalsker? Hvad laver du? Altså, det er ikke så svært. Det er bare Word-fil, og så bare Google billeder, og så bare sætte ind og udskrive. Er det noget, alle kan blive, eller kræver det noget specielt at være pengeforfalsker? Det kan alle enhver. Vi siger tak og stiller tilbage til studiet. Og vi går direkte fra Jens, som forfalsker penge, til Tobias, som godt kan lide at arbejde med børn. Vi har været så heldige at få et interview med Tobias Eklund, og Tobias, hvad kan du godt tænke dig at arbejde som, når du bliver voksen? Voksen? Ja, altså det er jo det her OSU, det handler om. Hvad kan du godt tænke dig at arbejde som? Lige i øjeblikket er jeg fuldtidssnak med. Ja, det var ikke helt det, vi spurgte om. Hvad kan du godt tænke dig at arbejde som, når du bliver ældre? Min store drøm, det er sådan noget med at arbejde i børnehave og sådan noget, pædagog. Ja, og hvornår regner du med at... 2 sekunder. Hvad laver I? Jeg tror bare, vi stiller tilbage til studiet. Tak for det, Sander, ude i Marken, og vi håber, Malte er okay. Og nu går vi fra de hvide sager til kager, der smager. Vi har så fået æren af at møde de to bærere, Oliver og Simon. Og Oliver og Simon, hvad har I her for en stand? Det er en bagerstand. Ja, og hvad laver I her? Hvad er jeres formål her? Jamen, det er sådan set at vise folk, hvordan det er at være med. Hvordan man sådan kommer frem til det via uddannelse og sådan noget der. Ja, og I har simpelthen taget smag her. Og hvad er formålet med dem? Det skal bare at lokke forældrene til at stemme for os. Vi er bedst. Vi er blevet lidt, vi er kommet lidt i det konkurrenceprægede hjørne her. Så det er sådan mod hinanden konkurrere om, hvis kager der er bedst. Ja. Så I skal simpelthen konkurrere om, hvis kager der er bedst. Så må jeg heller lige smage en lille en her. Sikker venner. Vi er tilbage til studiet. Undskyld. Kan du forklare, hvad du har? Ja, vi har en politiet, og det er en meget spændende uddannelse. Ja, fedt ses. Fordi... Det er alt, hvad vi havde til i dag, og husk, hvis I vil i kontakt med os, så kan I altid kontakte os på skyrumnews@gmail.com eller 22 eller min Arto, som er Center KS.